Yes, kamera flat for strøm. Der er lidt tilbage, vi står her. Jeg vil have upload. Klokken er 00:30 om natten, og vi er midt over Sahara, så er mistet forbindelsen til flyet. Jeg har nummer her. TK626, der står det, jeg har søgt, men det er ikke... Kommer nok skal vente en halv time, en uge eller sådan. Indtil det dukker op. Tænk mig kun at kigge på Lagos. Lagos by. Så jeg bare lægger glo på det der. Det er ikke sikkert, at vi kan finde flyet igen, fordi vi er midt. Vi er inde over Sahara her. Så. Men vi fløj fra Lagos. Tror ikke jeg fandt Niger. Så duplikerer, så kan vi søge på Lagos. Min eller virker ikke der. L A G Lagos. Må læse om det der, mange der bor der så. ½ millioner kvadratkilometer. Vand. Der bor 8 16 millioner bor der. 16,5 millioner. I 2018, så jeg tror ikke rigtigt, de ved, hvor mange bor sikkert flere end nu. 5 år efter bor sikkert op imod 20 millioner mennesker. Så det er en stor by. Det er sådan, det er sådan flere byer, der er vokset sammen, så jeg bare lægger glo på det. Men jeg skal lige ud over lens. Starter der ved lufthavn. Så der kommer lige om 2 minutter. På det her, der er 1% for smør og en mad. Lad os se, at stop for kameraen, der er lidt i
Yes. Det er nok lidt kedeligt at kigge på, om det er sådan, jeg slapper af. THY 70 A. Den er nok ikke sikkert kan finde den igen, fordi det er ikke alle fly, den kan finde ud over sammen. Du kigger bare på Lagos. Så jeg gør det bare for at slappe af sådan noget.